Ud over de grønne gærder af Sophus Michaelis. Ud over de grønne gærder af æbleblomster en regn, og over de vuggende vange et sus fra pilenes hegn. Om grøfternes mynte og dil, hvidsværmerne boltre og tumle, og bierne suge sig most af vilde roser og humle. Jeg vandrer min barndoms veje igennem det gyngende land, hvor hvede og ro sig neje, og valmuen blusser i brand. Hvor lærkerne bærer mod oven hver tindrende melodi, som perler og pipler herinde, for helt at synge sig fri. Hvor poplerne vinke og veje som vimpler i sommerens gård. Hvor snærlerne slynge fra gæret en krans om mit flagrende hår. Selv støvet danser af vejen og virvler i skikkelser hen. Min barndoms jord, mine faders støv, der stander mig op igen. Mit grønne land, mine drømmes ø, jeg kysser din hellige grund. Fra bælt til bælt, fra Munkebo strand til Svendborgs blånende sund. Hellig, hellig din skønne kyst, sigende dit moderskød. Du hjerteblad så solbelyst fra Danmarks morgenrød.